Hej og velkommen. Nu er en lille guide om Chat News. Hvad Chat News er faktisk. Først skal vi kigge på nogle rum, og når vi er klar det, så skal vi se den her hjemmeside. Se her. Nu er jeg i søgefeltet. Kan I se? Nu prøver jeg lige at søge på Chat News. Chat News. Og så er jeg søg. Så kan I se, der er kommet rigtig mange rum frem. Nu prøver jeg lige et af dem, der er nødt til at lige prøve den der Chat News labyrint lidt. Det er her Chat News labyrint. Så man kan se, prøv lige gå ind her. Se hvad der er her. Her er der flere, du får lige. Og der har jeg prøvet lige. Der er rigtig mange rum, så jeg ved næsten ikke, hvor mange rum der er selv. Men nu skal vi altså se siden, det har jeg jo lovet jer. Nå, her er siden kan I jo se. Chat News. Chat News, først prøver jeg lige. Okay, det her, det er forsiden. Nu prøver jeg lige nyheder. Så er der her. Film producer søges. For eksempel den første. Artikler. Det er, hvad skal på arbejde noget. Og så prøv lige noget lidt interessant. Det er ikke noget særligt forum. Det er debatter og sådan noget. Det er nok godt, men har du til højde debatter, footing og sådan noget. Og andet Chat News og sport og musik. Byttebørsen. Det er sådan noget med, at man kan lave sin egen aktion. Selv jeg har udløst. Jeg får se nogen, der er bytte. Nej, der er ikke der er bytte, men der er så share. Fra share staffer. Prøv at trykke lederchef. Der kan I se alle lederchefene på Chat News. Se Johan, fordi der er sådan en, der står der online, hvor der er en grøn prik. Og gallerierne kommer der noget bedre. Så prøv at se her. Billeder. Ja, der er nogle billeder på Arbotel og alt muligt. Og der var også noget med nogle filmtryk gallerien. Jeg skal bare længere. Nye vores og fede filmklip. Der er nogle her. Det er Chat News. Nogle filmprodukter på Chat News, der er det til det. Og så er der også lidt mere. Der er rigtig meget med, jeg gider ikke vise det. Men vi ses. Hej hej!